Kim Strøget fra firmaet BIMKit. Du er kommet ind på min side omkring support og udviklingsaftaler til Revit. Revit er et ganske komplekst system. Det kan ufattelig mange ting, og det kan hjælpe os på rigtig mange måder. Så det er ikke nogen hemmelighed, at vi med mellemrum render i udfordringer, når vi bruger programmet. Og det kan være med funktioner, vi ikke kan få til at virke. Det kan være ting, vi ikke kan udføre. Det kan være en række forskellige ting, små ting, vi gerne vil lære i Revit, eller et eller andet i den stil. Det kan være mange forskellige ting. Og derfor kunne det være rart at få lidt hjælp i form af noget support, i form af måske noget undervisning, eller noget hjælp til noget opsætning i Revit, sådan så man får tingene til at køre let og elegant, og får den effekt ud af Revit, som man gerne vil have. Vi er forskellige mennesker, så derfor modtager vi også information og hjælp på forskellige vis. Og derfor har jeg lavet de her ordninger, som er så individuelt baseret, som de er. Du kan få den hjælp, du har brug for det, når du har brug for det. Du kan få hjælp på den måde, du har brug for det. Og du kan få hjælp i det omfang, som du har brug for det. Altså en meget individuel aftale. Så ring på nummeret hernede under, og eller send den kontaktformular, som du vil kunne se inde under de enkelte produkter. Så tager vi en dialog om, hvordan jeg kan hjælpe dig på bedst mulig vis. Det var Kim Strøget fra firmaet BIMKit.